Hej, drenge og piger. Velkommen tilbage til Last of Us 2. Og hvis jeg ikke skulle tage meget fejl, så mener jeg, at det var omkring her, at jeg fik gemt og det hele. Så lige nu, så der er det simpelthen bare den store lootingstid simpelthen. Og tjekket alt muligt rundt omkring, af hvad jeg kan tage op. Simpelthen tjek så meget af bygningen, som jeg faktisk kan. Er jeg virkelig helt fuld? What? Ja, actually, ja. Yeah. Huh. Ah, det var da vildt. Nå, ja, ja. Det kom bare bag på mig. Og fik jeg... Ja. Ja, jeg gjorde så. Så er jeg faktisk bare udenfor, jeg lige skal have tjekket. Se om der skulle være noget heroppe. Oh. Wow. Holy shit. Oh fuck, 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 fuck. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Woo. Goodness. Come on, take it! Ellie, come on. Wow, tænk han virkelig ikke havde rørt sig. Det er faktisk sjovt at tænke over, at man kommer til at se det her sted igen på et tidspunkt. Oh! Little big jump. Okay, there we go, and there. Come on, you can do it. Det gik faktisk bedre, end hvad jeg havde forventet. Jeg døde faktisk kun én gang. Very, very funny, oh my god. Smashing time. That was, oh my god. Smash. Time. Oh yeah. Boom. Bam. Hun har nogle aggressioner, hun lige skal ud med. Er det ikke sandt, Ali? Se, hvad var det? Oh. Nice. Oh, ja. Yeah. Fuld ammo. Jeg tror næsten ikke, det kan betale sig at kigge rundt omkring. Wow. Tænk nu, hvis der var et eller andet sindssygt godt våben derinde. Oh! Wow. Cheap pills. Quite nice. Ja, jeg tror faktisk, det var det faktisk. Fordi nu er jeg stort set på vej helt om. Er jeg ved godt, hvor jeg skal hen. Se, kan jeg lave noget? Ja, yeah, altså... Why not? Why not? Can I take it now? Det var her. Kom. Jeg ved, hvor jeg skal hen, game. Nå, men det var dejligt. Så ved jeg, når jeg finder noget papir, eller tape, gaffetape igen, så kan jeg tage det. Jeg kan ikke huske præcis, hvor jeg havde set det, men ja, der skal definitivt i hvert fald nok komme noget mere. Der havde jeg vist taget alt, hvad der var her. Ham havde jeg også tjekket. Okay. Vi
Søen og Roman, så er det bare mig, der lommer her. Alright. Ja. Det var vist det. Den bliver godt nok ikke så lang den her gang. Jeg tænkte bare, at jeg vil gøre det færdigt. Lad os lige tjekke herunder egentlig. Nej, okay. Jamen, tusind tak, fordi jeg set med den gang. Jeg ved godt, den ikke blev så lang. Men jeg håber, at det er helt fint. Ellers, hygge og alt det der. Hej med jer. Hej, piger og drenge. Velkommen tilbage til Last of Us 2. Jeg kunne godt se, at jeg... den blev måske lige lovlig... ikke særlig langt faktisk, så jeg valgte faktisk at spille lidt længere og ja, gemme lidt længere. Den blev alt for kort, så jeg tænkte, jeg lægger bare to oveni. Lad os lige tjekke herover. Og jeg kan ikke engang tage en. Nå, skidt byt. Lad os lige tjekke området her. Nej, der, det virkede ikke som om der var nogen seriøs kassiativ. Heldigvis så kom der ikke noget. Uhada. Jeg tager lige et stykke papir. Bare lige for en sikkerheds skyld. Det er sgu rart lige at... Ej, det var da utroligt. Det var da vildt. What the heck? Nå ja. Skidt pyt. Seriøst. Oh my god. Jesus. Kæft, min næste den spiller fuldstændig ud. Jeg ved ikke, hvad der sker. Lad os bare få gjort sådan her. Så vi kan hoppe igennem. Hvis det skulle blive nødvendigt. Oh, rent faktisk noget, jeg rent faktisk kunne tage. Quite nice. Som regel så plejer jeg bare at få hikke, når jeg åbenbart gamer det her spil. Men min næste plejer sgu ikke at drille mig sådan der. Can I? Nope. I cannot. Oh. Oh! Oh, hey. There you are. Maybe if you posted more guards, Abby would still be able to stop. Who the fuck was Abby here? I'm not stupid.
You're gonna tell us where she went. When Isaac talks to us about this, I'm getting tired of this. Nora. Nora! I'm not going down for her, man. Stille og rolig, Ali. Nice. Oh wow, fuld healing. Er jeg kommet skade? Det er meget lidt. Alright. Det kan definitivt i hvert fald ikke betale sig at begynde at... Bare for det. Det er minimal skade, jeg har fået. Det kan ikke betale sig. Don't scream. I'll fucking shoot you. Det er Joes revolver. Shoot me. The sound will help every soldier come running. You'll still be dead. Tell me where she went and I'll think about letting you go. Could have killed you. Maybe you should have. Maybe you should have stayed the fuck out of Jackson. Where's Abby? You still hear his screams? I hear them every night. Yeah, that little bitch got what he deserved. Fucking help! Ah! Trespasser! Somebody, please! Over here! Nora! You can't escape this! I'm going to murder you. There we go. Oh my god, der er mørkt. Bitch. Come on. Come on. Throw down your weapon. Yeah, someone. This is gonna be funny! The fuck's the power doing off? Doesn't matter. Find the trespasser. Oh shit.
Oh my god. Ja. Det er ikke sikkert, I forhåbentlig så det, men min skærm gik lige pludselig black. Jesus. Shit. Oh, can I take it? Holy! All right, let's try again. Come on. Run, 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 run. Oh, shit. Woo! Come on, Ellie. Are you goddamn kidding me? Holy shit. I stay right here. Forget. Yeah, I'm going to kill you all. Bam! Reload. There we go. And now I can check this. It was good. Jeg havde to shotgun. Lad os se om der er noget hernede jeg rent faktisk kan bruge. Man ved aldrig. Yeah, why not? Det med godt nok ikke er tilfreds. Men sådan det. Nice. Det kunne jeg vist ikke tage. Nej. Ser godt nok ikke ud som om at
Ja, det er næsten ikke noget. Det kan næsten ikke betale sig. Hvor meget er jeg kommet til skade? Det kan ikke betale sig. Det er jo. Der er masser af flasker rundt omkring. Nej, der var åbenbart ikke så meget mere. Jeg er sikker på, at jeg garanteret godt kunne have løbet lynhurtigt herhen og så gjort det, men det er jo ikke sjovt. Det er definitivt i hvert fald den der vej. Lad os lige tjekke herover. Nothing. Lommelygten er ved at gå ud. Nej, det var bare... Nej. Jeg er tæt på, kan jeg høre. Wow, du har været der i lang tid. Oh, hey girl. What's up? Now you're mine. Så sørger jeg lige for, at vi ikke bliver forstyrret. Lad os lige tjekke bær mig af, om der skulle være noget her. Åh, okay. Jeg kan ikke engang tænde lommelygten. Og hvad er der bare? Kan du ikke få luft? Smask! Where's Abby? Breathing spores. You're her. You firefly? There are no fireflies anymore. Abby. I'm fucking dead anyway. Why would I tell you anything? Because I can make it quick. Or I can make it so much worse. That's true. Think about what he did. How many people are dead because of him? Last chance. I'm not giving up, my friend. Hatred, angry. Let him control you. Give in to the power of Darkseid. Let them consume you.
rimelig cool weapon. Jeg husker ikke, den var så dilateret. Aquarium. Okay. Come on. Let's get you cleaned up. Det finder jeg i hvert fald godt se på, at hun fortryder, hvad hun har gjort. Det er jo lidt for sent nu, jo. We can see boobs now. Ja, det skal definitivt i hvert fald syes. Jesus. Talk. Oh, okay. 2 år tidligere. Alright. Sivsmål, det er et godt sted at stoppe. Når jeg får muligheden for det, selvfølgelig. Tusind tak, fordi jeg ser med den her gang. Håber, at I kan lide, hvad jeg gør. Selvom mere selvfølgelig ikke, hvad I gang synes, at det er perfekt. Men det kan jo bevise, at jeg gør det faktisk udmærket ved at like. Så ja, hygge og alt det der til næste gang. Hej med jer.